trækker han lige meget ud på begge volter? Okay. Der er altid noget. Okay. Ja. Er det også noget andet, når der ikke er bid? Eller han har hovedtøj på? Og så trækker han mere, når han er mindre, når han har trækken på. Ja. Og så gælder. Og så lige skifte den en gang. Og det der gør han også til ud bare. Ja, forkert galop. Han vil helst med venstre galop. Og en gang til. Det var min også meget start. En anden måde. Det er en rigtig brød i dem. Godt. Og så bare trav, det er fint. Jeg tror, jeg godt ind under. Og en gang til galop. Jeg kan godt nok trav stærkt der. Også lige før han knækker toget. Fint. Og så ned i trav.